Hej og hjertelig velkommen til den her video. I dag skal vi spille Goat The Zone Wars, og det bliver rigtig sjovt. Jeg lige ved at vente på nogen, der skal være færdige med at spille, tror jeg nok. Og så ja, vi er færdige nu. Det vil sige, at vi skal spille nu. Og jeg håber at jeg tænker vi tager måske 4 games eller sådan noget, eller runder mener jeg. Vi kan nå det. Så håber jeg I vil like og subscribe, fordi det vil betyde sindssygt meget for mig. Og så I kan få flere videoer. Så det er jo win-win, eller hvordan jeg skal sige det. Så nu er videoen. Ikke så meget andet jeg kan sige. Hvad skal gå ind i? Ja, der er mange der. Jeg vil gerne være sådan, hvor der er 4, fordi jeg tænker ikke det er snød. XP. Jeg får rigtig meget XP også i det her. Vi beholder med nogle 2 andre. Det er mig, der kommer til at gøre noget her, eller? Nå. Det ser heller ikke så. Så skal jeg lige sætte den her ned. Og så tager jeg, hvis man gør sådan her, skyder på den, får man nemlig sådan en der. Og så man skyder på sniperen, får man en big sniper. Faktisk rigtig smart. Og så er jeg bare pumpmesteren, så nu skal jeg selvfølgelig have sådan en. Så vi skyder dem ned. Skal vi? Hvor? Jesus Christ. Der var nogen, der var hurtigt til at snipe. Så vil jeg lige kan nå at tage en sløbemør. Der er allerede nogen på besøg. 2 besøg. Og der kommer en der. Åh nej. Jeg tror det går sådan her.